Der bor en bager på Nørregade. Han bærer kringler og julekager. Han bærer store, han bærer små. Han bærer nogle med sukker på. Og i hans vindue er sukkersager og hestegrise og peberkager. Og har du penge, så kan du få. Men har du ingen, så må du gå. Og har du penge, så kan du få. Men har du ingen, så må du gå.